McDonald's har smidt 1 million virtuelle coins i hele landet. Fang dem ved at scanne koderne fra vores reklamer, på tv, på gaden, i radioen og på nettet. Og når du har samlet nok coins, så brug dem på CoinOffers. Hent den nye CoinOffers-app og vær klar til at optage lyden af en coin. Scan nu! Der var en coin. Find flere derude. God jagt! Be not.
Let them try the chicken. Oh, Lotte Ham Fried Chicken. 발라 먹으니까 실감나게 맛있습니다. 통날개 더 주세요. 책. 와, 뼈 없는 닭튀김 이걸 모를 거야? 뼈 없는 닭튀김. 롯데햄 프라이드 치킨. 롯데햄 냉동식품.